Så Hømming. Hvad for? Nu skal vi overleve. Dødsringen. Den er fyldt med død. Men det kan jeg godt se. Ja, ikke nu. Bare vent, Hømming. Skal du sige, min dreng, hvordan man overlever dødsringen? Jeg bliver lige rundtossel for. Det er lige mig. Hvad har vi lige bedt for læg? Det vender du dig til, Hømming. Se nu bare din far, ikke? Al hans lemmer røg af, men vender sig til det efterhånden. Hej og velkommen. Ja, i dag jeg befinder jeg mig inde i en kasse. Jeg har ingen idé om, hvad der sker udenfor. Men jeg kan mærke, at det snurrer lidt rundt. Høj, hvor det snurrer rundt. Kan I vide, hvad der sker udenfor? Den magiske klasse. Øj, der er der lige noget, der klirer der. Kan I vide, om det var en, der tabte et glas vand? Det kunne jo også være, det var andet end et glas vand. Det kunne også være et glas cola. Eller et glas mælk. Øj, der var lige nogen, der brækkede en arm. Der kunne jeg høre. Puh, ja. Nu kan vi igennem noget. Ej, jeg kan godt vide, hvad der sker uden for den her kasse, jeg ligger i. Eller uden kasse, jeg ligger i. Jeg ved det faktisk ikke. Kan også godt være det. Jeg ved ikke. Det føles som en kasse. Og nu føles det som om, jeg er vand. Det kan jeg ikke finde ud af. Ja. Nu skal jeg fodre min traktor, som er en græsslåmaskine, men i dag, der er det en menneskeslåmaskine, hobo-slåmaskine. Ja, min lille traktor, ja, som er en græsslåmaskine. Spis dig stor og stærk. Og jeg sidder en mand i nakken på mig. Nu falder han af. Og kan han lære det? Spis, min lille græsslåmaskine. Spis dig stor og stærk. Nu faldt min krop af. Se alle de fødder. Kan du gætte, hvem jeg er? For jeg har tabt alle mine kropsdele. Her er vi, min dreng. Nu gør vi gymnastik. Ja, far. Se, hvor god jeg er. Jeg kan svige. Hømming, hvad laver du? Gør sådan lidt. Du skal ikke træde din far i hovedet. Og skal din far kunne se dig. Sådan her gør vi gymnastik, ikke, Hømming? Træn på cyklen. Og så skal du holde balancen samtidig. Far, mine arme falder af. Dine arme falder hele tiden af. Jeg magter det snart ikke med, Hømming. Nu går jeg. Vel. Kan ikke kravle væk herfra. Far, jeg sidder fast i sædet. Jeg er ligeglad. Far, du kommer og henter dig. Nu skal jeg hente mig. Gå væk fra mig, Hømming. Jeg stikker dig med den her. Hvis jeg nu bare kunne ramme dig. Nu prøver jeg at punktere dæk i stedet for. Hømming, kom her. Nu skal jeg smække med et stykke glas. Hømming, nej. Mit eget ansigt, Hømming. Hømming. Nu prøver vi lige den her rigtigt, ikke? Okay, far. Hømming, sid nu stille. Din far prøver at koncentrere sig. Undskyld, far. Jeg sidder så stille, jeg kan, men du kører så voldsomt. Det er ikke nogen undskyldning. Se, den glade smiley siger jeg, okay. Så er det okay. Nu er jeg lort. Hvorfor siger han, jeg er lort? Jeg ved ikke, far. Jeg spurgte ikke dig, Hømming. Hvad spurgte du så? Det er lige meget. Lad være med at stille så mange spørgsmål. Det er det, jeg siger, jeg ikke er. Hømming, din dumme næv. Så, Hømming! Ja, far. Jeg har fået glas i halsen. Har du fået glas skæld i halsen? Ja, jeg har fået glas i halsen. Hvad du siger, far? Ja. Jeg kan ikke forstå, hvad du siger. Nej, Hømming. Nu er det blevet tid til at køre på flasker igen. Hømming, jeg var jo ikke klar, vel? Undskyld, far. Jeg tager vi lige igen. Hømming. Nu skal du se, hvordan. Hømming, hvad sker med dit hoved? Jeg ved det ikke, far. Det brækker helt af. Nej, det ser fast endnu. Hømming, jeg var så tæt på at klare den. Undskyld, far. Det er alt sammen din skyld, Hømming. Hvad er det, der sker med dit hoved, Hømming? Jeg ved det ikke, far. Jeg sutter med dig i pæk. Det var mærkeligt noget at gøre. Men det ville de fleste nok gøre, hvis de kunne.
Hej, i dag der er jeg forsøgsperson til en af de første NASA-raketter, og det er jo en enmandsraket, hvor man let og elegant flyver i et hjørne, så jeg skal lige op her. Så er det, jeg kan se, at jeg klarer den uden problemer. Også fra at mine indre organer nu er spændt ud, kan se, at jeg er blevet lidt længere. Men det går nok, hvis vi lige prøver igen. Sådan det, Hømming. Hømming, du er ikke med her, Hømming. Det lader mærkeligt at sige. Men du rører min hjerne så ud, og det, den smelter godt ud lige op i hjørnet der. Hømming. Hvad for? Du er jo en dum knægt, ikke? Så nu skal du i skole. Så du kan lære noget og blive det klogere. Lige så klog som din far. Er du klog da? Ja, Hømming. Din far er meget klog. Klog og vis. Du kan se, han har jo faktisk cykelhjelm på. Hvor du ikke har cyklen på. Og det viser jo tydeligt, at du er en meget dum knægt, ikke, Hømming? Far, hvorfor siger du, at jeg er dum? Fordi du er dum, Hømming. Du er meget dum. Meget dum og grim. Jeg er også grim. Ja, ingen vil have dig, Hømming. Du er den grimmeste knægt i hele vores liv. Du gør mig ked af det, far. Ja, det er mit job. Gør dig, din grimme lille unge. Så klarer vi den. Prøv lige at køre lidt for langt. Lidt for langt fra skole. Ja, mine små nisser, skal vi ud med gaver. Forbi med gaver til børnene, ikke? Julemand, vi dør af glas. Ja, gaver, hovedet falder. Julemand, mit hoved. Ja, gaver, ikke? Ud med... right in the face. Og gaverne. Ja, det er skide godt det her. Jeg skal nok klare den. Okay, det gør så ikke. Skide godt, skide godt. Vi klarer den. Klarer den på åbne. Right the back. Og den er svært enormt. Jeg klarer den to gange. To gange. Det var skide godt. Se nu her, Hømming, hvordan din far, han smukt og elegant, klarer sig igennem den her bane her. Okay, far. Se nu her, stille og ro. Og nu skal vi så hen til... Ja, ja. Din far, han klarer det. Det var så... Ja, det var... Det var så ikke noget, Hømming. Nej. Vent lidt. Vent lidt, Hømming. Hvad nu, far? Ja, jeg skal lige... det er move der, Hømming, der. Der kan du lære noget af din far, ikke? Det var meningen. Lige se, hvad der hernede. Der var... Ej, så faldt min arm af, Mule Hømming. Det var noget for... Nej. Det var bare en skram, ikke? Ja, yes, det er sådan, man ikke gør, Hømming. Okay, far. Skal lige vise dig, hvad man ikke gjorde, ikke? Ja. Og sådan gør man heller ikke, Hømming. Ej, okay, far. Skal du jo gerne vise mig, hvad det er, man gør? Hømming. Det er mig, der lærer dig om livet. Og... Ikke så mange spørgsmål, vel? Se nu bare der. Og lyt til din far. Hømming. Lyt. Din far, han vil ønsker kun det bedste for dig, ikke? Så skal du ikke... Hømming. Nu må du lige... Nu bliver din far en lille smule tæt på dig. Jeg vil gøre ikke noget for... Hømming. Hømming. Færdig gamle mand og flyver på den smukkeste hest, som er en heks, min herre.